Lad Mummi han spørger, om han kan pille dig hårdt i røven. Nej, hvor er det... Jeg smadrer dig. Jeg har aldrig mødt en pige! Nej, det var... Det var også, da jeg sagde til min far, jeg skulle på graven, så sådan. Tager du alene derhen? Ja. Shit, det må være savn. Det er så true. Man kan selv se det, Frederik han er shit. Nu er jeg død. Jeg ligger ikke med. Prøv at se her, hvad der er sket. Seriøst. $482.118. Altså hvad? Helt målløst. Jeg er stadig i chok. Jeg flakker rundt. Ved ikke, hvad jeg her Jeg til. flakker rundt. Ja, det er ikke. Jeg ved ikke, hvad endnu en Hvorfor er det en, der rører mine patter? Hvad? Wow. Nej, det der, det klipper jeg. Det der, det smider jeg med. Frederik, det der, det skal give den så smumimon. Jeg ved, men så du lever også derinde her. Ja. Så jeg behøver sikkert at sætte... Hvorfor vil du have party op? Hvad? Behøver sikkert sætte hvad? Behøver sikkert sætte hvad? Der var det. Hvad? Men nej, hvad? Du sagde, så jeg behøver ikke at sætte... Hvad? Bro. Nej. Nice. Hvor luksus. Men der hvor problemet er, det var det eneste tidspunkt jeg sådan begyndte at fiske, så jeg kan ikke huske om det er det eneste sted hvor fordi jeg kan ikke huske om jeg har fanget 2 udenfor eller 1 udenfor. Ringer du til mig? Ja. Det var sgu det. Han skal vise dig lyden for helvede. Nå! Venlig. Hvor fuck er din telefon henne der? Jeg har fundet den. Det er fordi, jeg deler skærm, Frederik, det er derfor. Du skulle da ikke ringe til mig. Jeg er gerne med at rende lige nu! Det er autisme, det der, det er helt vildt. Det er jo ikke dig. Jeg tror ikke kun der er autisme det der. At det der, Du bruger jo en dåse. det der, det er fandme Ja, det er adskillige Gør det ikke sygdomme. selv. Fint, så tag camp på og gør det lige nu. Kom, nej, kom så, tag camp på lige nu her og gør det. Du bruger en fucking... Kan du ikke please kick ham, Luxy? Æg. Der er ikke noget æg, idiot. Jeg har ægget. Nå, okay. Jo, Jeg siger noget, jeg klip det der. lav en stenplatform. Yeah. Hold on. I'm just gonna read these. Hold on, let me turn my mic to max real I just got a really good idea. Ja, selvfølgelig gør han det. Det er sgu da... Det er sgu da Waterduck. Jeg fejlede det første hop. Hvordan er det muligt at være så dårlig, som han er, bro? Men bare rolig, Frederik. Jeg har dem op her nu. Så jeg har reset din time nu, igen. So entertaining. En wanker til guide dig. Hvad mener du, vi er da ikke blevet bedre? Nej, I blev værre. Frederik, jeg havde nok til at crafte den der living metal ting, ikke? Ja. Buy collection. Bam. Yep. Frederik. Ej, du jumper. Hvor? Jeg bukkede igennem den! You are suck! Væk. I click it. Just dance.
Jeg kan ikke se noget for dig. Jeg kan ikke se noget for dig, Frederik. Frederik, det var ikke dig. Jeg kom til at skrive til dig i stedet for Frederik. I did it, man! I did it, man! Hvor fucking hader dig? I did it, man! Frederik, jeg spurgte i chatten, om nogen ville Alt det her for nogen vil lave du hjælper Goonburst, mig nu, Frederik. Det er helt sikkert. Ja, jeg Fuck, skal hjælper nok mig nu. hjælpe dig. og så mig efter. Ej, så kommer vi kraftigt med aldrig til at gøre det. Så speedrunner vi det. Vi speedrunner Nej, ikke hjælp, altså bare hjælp mig med Goonbursten. Jeg kommer ikke til at lave det der i næste år. Nå, men... I stand on... Nej, det er en dårlig idé, hvis han forsvinder. Ja, lige præcis. Så er der sgu langt til 32. Hvorfor købte han en Dark Claymore? Hvorfor han købte... Hvad griner du her, Luxi? Hvor har jeg købt som 6 på, Frederik? Det er rent faktisk irriterende. Hvad fuck er det? What the fuck up, altså? Ja, vi hygger os lidt med en virus. Det er jo ikke sjovt, altså.